Det er ikke så meget en vlog, I ser for mig, men det gør jeg jo bare. Det tager vi senere. Ja, det vi egentlig skulle snakke om, det var faktisk, at jeg har jo lavet de der Minecraft-dage-videoer, hvor jeg har klippet ekstremt meget. De er faktisk rimelig hurtige at lave. Men nu har jeg det problem, at jeg mangler skuespillere. Og man, det eneste grund til, at jeg mangler skuespillere, det er den der... Fuck, jeg prøvler. Det eneste grund, at jeg står faktisk og laver den her vlog, det er, at jeg faktisk vil spørge jer, om I vil være med. Det eneste betingelse, der er, det er, har I en Minecraft-bror? Det er det eneste betingelse, der er, for at I skal prøve. Det er, at der er en Minecraft-bror, og I skal bare have den på den Skype, der er nede i beskrivelsen. Og I må gerne prøve, altså. Ja, der ikke er så god til YouTube-videoer, I kan jo få lov til at lave den her. Altså, I må, det er fri vilje, altså. Jeg er ligeglad, om I er dårlige eller I er gode. Jeg er ligeglad, hvor mange subs I har. Jeg elsker bare at lave de her videoer, så... I er da fri lov til at komme og prøve at lave en sammen med mig. Så bare Skype. Og så skal I lige skrive, ved, altså, hvorfor I har skrevet mig. Fordi ellers så tager jeg nej. Men... ja. Der var det. Og nu tilbage til dig. Det var alt for i dag. Hej hej.